Ja, billedet hedder Havart. Det er Roses billede. Det er også bare surrealisme, jeg kan ikke forklare det. Altså, noget må også stå for sig selv. Altså, det er jo det er måske lidt den lille for os, der lige at noget bliver større og mindre end noget andet, og rejer sig rundt, og hvad er det for, hvis der er fisk eller roser, eller hvad er det, der er? Det kan man ikke sige. Hvad er det, der er ved en tankplante? Der er et eller andet, der bevæger sig rundt, og man ved ikke, om det er havgud, eller hvad det er. Hvad er det, når man spørger sig? For det er jo heller ikke en havfugl, det er. Det kan man ikke rigtig sige, men altså det bevæger sig rundt på den måde, og det altså bliver større og mindre, som det gør hos den lige, og det kan godt være, at jeg får lidt af det overskæg. Jeg har slet ikke tænkt på, om det er min, det er surrealisme, det bliver så lidt, og det der.